Her er de 7 væsentligste grunde til, at terapi ikke virker for dig. Du har glemt, at alt starter med kroppen. Uden mad og drikke, du er helt ikke. Grund nummer 2. Erkend, at krop og psyke er uadskillelige, og uden opmærksomhed på den ene del, fungerer den anden del ikke. Grund nummer 3. Du undlader at handle. Action is everything. Grund nummer 4. Du tager ikke ansvar, og andre kan ikke gøre det for dig. Grund nummer 5. Manglende disciplin. Det er som en muskel, der ligesom alle andre skal trænes. Grund nummer 6. Du glemmer at være taknemmelig. Du er for fokuseret på resultatet frem for på processen. Grund nummer 7. Du har glemt at forholde dig til, hvad du egentlig tror på. Hvad det er, du er overbevist om, der driver alting.